Godt. Vi tager vores aerial sælge eller aerial hammock, og så starter vi med at finde de to ender for at gå ned og finde vores midte. Så jeg slider mine hænder hele vejen ned langs for at finde midten. Godt. Så jeg har fundet midten. Nu vil jeg gerne sørge for, at silkestoffet kan blive langt og flot. Så jeg rækker simpelthen mit silkestof ud i sin fulde længde, og så ryster jeg det lige en lille smule. Og så når jeg begynder at bevæge mig tilbage, så skulle det meget gerne have fået en lækker, eller enten rigtig vej, kan man sige, hele vejen ned igennem mit stykke stof. Hvad skal jeg tjekke det lidt mere her? Ups, ups. Og så lige om lidt, så skulle vi meget gerne finde vores ender. Sådan der, de var lige her. Godt, nu har jeg sørget for, at stoffet er klar til at blive rigget sammen. Tag den ene ende, sørg for at gå mine hænder, så jeg laver en lille blomst, en lille lykke. Whoop, whoop, whoop. Så har jeg altså en fin lille blomst her i den ene side. Alt efter hvor høj og jeres hammer skal være, så skal I dele den op. Hvor meget slag der skal hænge ned her, kommer rigtig meget an på, hvor lang jeres hammer skal være. Men I tager fat, og hvor lang jeres stykke stof er. I tager simpelthen fat, for lige smule lidt op her. Så tager I den løse ende, eller den ende her, ind foran. Så tager jeg min hånd og griber fat i stoffet nedenunder. Den løse ende lader jeg lige griber stoffet ind igennem den lykke, jeg har lavet. Så har jeg en lille lykke her. Så tager jeg min karabiner, nu er det den store karabiner, vi bruger her, og lukker på. Når jeg har lukket den på, så tager jeg min ende ind igennem karabinerne, løfter op, og så er det, jeg kan trække snoret op til karabinhagen her. Og så har jeg altså lavet mig en lille lykke. Så nu har jeg mulighed for at hænge min hammock op. Det var den ene af dem. Og så skal vi selvfølgelig bare gøre helt samme princip på den anden side.